Vidste du, at du hos HC Farver kan leje et rullestillads i en arbejdshøjde op til 6 meter? Hvis du har et projekt i højden, som en stige ikke kan klare, og sikkerheden skal være i top, så er det så et stillads som det her, du kan leje hos HC Farver. Kom forbi butikken på Lusernevej, så finder vi den rigtige løsning til dig til byens bedste priser.